Hej, nu vil jeg vise jer, hvordan man dividerer og ganger med 10, 100 og 1000. OK, her er et positionssystem. Når man rykker en plads op, bliver det 10 gange mere værd. Når man rykker en plads ned, bliver det 10 gange mindre værd. Når man ganger 1 med 10, bliver det 10. Når man ganger 10 med 10, bliver det 100. Når man ganger 10 med 100, bliver det 1000. En gange 100, så flytter du 2 pladser. Nu vil jeg prøve at dividere. For eksempel 100 divideret med 10 er 10, og 10 divideret med 10 er 1.